Ja, vi skal jo se at komme videre med den her. Nu er den stået stille længe nok. Men det er jo stort arbejde. Det er mange timer, der er gemt i den, og det kliver med at få nogle folk til at hjælpe. Eller rettere sagt, det kliver i hvert fald at finde en ordentlig pladesmed, en dygtig pladesmed, som har følelse og fornemmelse af, hvad det drejer sig om. Man kan sagtens finde en, der kan svejse, men det skal også være en, der kan finde ud af at lave nogle fasoner og banke en skærm op og sætte det rigtigt sammen igen og få bilen lined op på med døre og skærme, og så det hele passer. Og ham, der har bilen, han vil jo meget naturligt, så vil han jo gerne ud og køre. Der er jo snart sommer igen. Men det er lidt problematisk, og mange af dem, der kan, de har ikke lyst til at lave sådan nogle gamle biler, fordi det er der for mig besvær med, og for mange spekulationer, og det er jo noget nemmere at lave nye biler og skifte nogle skærme ud og gå hen på hylden og hente en færdig reservedel og svejse i eller skrue på. Og det er jo desværre sådan, at det er jo det, de fleste de kan stille sig tilfreds med. Så det er lidt vores problem, det er at få nogle folk, som brænder for det, lige så meget som os selv. Der er jo sket mange ting med mekanikerfaget, fordi der er jo en kolossal udvikling. Altså en bil er i dag, selvom den har fire hjul og kan køre, så er det jo jamen, så har det jo ikke noget med at gøre med sådan noget, som vi beskæftiger os med her til daglig, fordi det her, det er jo en mekanisk bil. Det er jo ikke en elektronisk bil på nogen måde. Det vil sige, at tingene i de biler her, jamen, det kan man stadigvæk reparere med sine hænder. Og ikke noget med at gå hen og putte et stik ind, og så få nogle fejllæsninger ud, eller nogle fejlkoder ud. Her, der skal man vide lidt om, hvad det er, man har med at gøre. Altså noget erfaring, symptomer og sådan nogle ting. Så derfor kan det godt være lidt svært at få folk af den gamle skole til at lave sådan nogle biler. Så jeg har før haft lærling, og det skal vi have igen af en mekanikerlærling, fordi må vi jo opfoster den mere eller mindre selv, så de ligesom har ånden i sig, hvad det er, de skal beskæftige sig med. Det er jo så ikke kun mekanikere, det er jo det gælder jo samme som altså det samme med pladearbejde og mange andre ting. Det gælder jo med, skal du i dag hen og have lavet et instrumentbord, eller du skal have repareret et instrument, og alt hvad der har med træ at gøre. Der er masser af træ i sådan en bil som den her. Der har vi jo hittil haft en meget dygtig træmand her, som er uddannet møbelsnikker, og han eksisterer desværre ikke mere. Han er død, hvilket er meget beklageligt. Og sådan er der mange af de gamle fag, som forsvinder. Folk kan ikke mere. De er blevet for gamle, og der kommer ikke nogen nye til. Så må vi improvisere lidt. Hold ved dem der stadigvæk kan, og forsøge at løbe med at jage livet af dem, og så bruge dem så længe som det kan lade sig gøre, så må vi se. Der er jo i England er der en tradition for, at man kan mange ting længere tid, end vi kan herhjemme, så markedet er også større derovre. Så må vi til at sende tingene til England for at få det lavet. Noget af det, få lavet de der sådan mere specialiserede opgaver. Det bliver det sikkert ikke billigere, det bliver heller ikke hurtigere af det i hvert fald. Men det kan blive alternativet. Når vi får en bil ind, der er kommet, vi har truffet en aftale med en kunde om at skal restaurere. Det kan være en Mark II, som der lige er kommet og står herude på gårdspladsen, eller det kan være en E-type eller noget, og skal restaureres i bund og grund. Men så er det jo et spørgsmål om at få den skilt af hos begynde at lave pladearbejde, få karosseriet på plads, få det malet. Alt det mekaniske skal laves, bremser og styretøj, og det skal sandblæses, det skal males, det skal lakeres.
aluminiumsdele skal glasblæses og poleres, og motor skal hovedopereres, og det er jo alt sammen noget, som vi gør her, undtagen decideret lakeringsarbejde, altså malkarosseri. Det kan vi ikke, men det er jo mange, mange små ender, der skal nå sammen på et eller andet tidspunkt og samle sammen igen og blive til et helt projekt i løbet af et eller andet antal måneder og halve år. Stedet her, det er jo i form for familiebrug. Ikke nok med, at vi bor på en gammel bondegård, men hele familien er også mere eller mindre beskæftiget her. Her har vi en af sønnerne, som har freelance-job her. En anden en, han arbejder også her. Deltids, kan vi så kalde det. Helle er på kontoret og står for reservedelen, og det kan man jo ikke sige, at det er deltidsarbejde. Det er absolut fuldtidsarbejde. Og passer telefon og sådan nogle praktiske ting. Drengene, de hjælper med forfaldende arbejde og skiller ting af og arbejder efter mine anvisninger og sådan hvad vi kan hjælpe hinanden med i fællesskab. Det er jo meget tæt familiebrug, fordi vi går op af hinanden stort set alle sammen hele dagen, men det giver da normalt ikke flere skamysler end det gør for andre folk, som kun ser hinanden tidlig om morgenen og sent om aftenen. Så det alt i alt, så går det egentlig meget godt, og vi synes, vi har et godt samarbejde omkring det. Og det gælder jo også på, når vi holder ferie. Det foregår tit og ofte på motorcykel, bag på en gammel Nimbus for ungernes vedkommende. Og det er både herhjemme, men det er lige så tit i udlandet. 3 uger rundt i Irland i øsen og regnvejr, og jeg er sikker på, at ungerne de mindes den tur der. Som den yngste, hun plejer at sige, når der er snak om at holde sommerferie på Nimbus, så siger hun, det er røvsygt. Det gider hun ikke. Og når så alligevel solen den skinner, hun gerne med ud at køre, så plejer jeg at spørge hende, hvad nu er hun siger. Og der har hun så pludselig glemt det. Det er fortrængt. Og sådan en ferie der i 3 uger i regnvejr, den er jo også god nok. I hvert fald når man er kommet hjem, så er der mange ting at snakke om. Jeg kunne ikke finde på at skrue hverken i en Toyota eller en Folkevogn eller sådan noget der. Altså skal jeg lave biler som levevej, så skal det være sådan noget som det her. Eller også så skal man som min kæphest, den er, jeg plejer at sige, når jeg er mest træt af, når det driller allermest, så skal jeg være trukfører på en tømmerhandel, og så skal jeg komme hjem kl. 4, og så skal jeg gå over og skrue i mine egne biler. Det er måske en kort periode, kunne det være sagen. Ja, så opbrændte det store øjeblik. Sådan en bil, der er færdig. Træet, der er gjort i stand, lakeret. Læder, der er rigtig kvalitet af læder. Tæpper, loft, motor, der spinder. Alle ens problemer, der er overstået. Alle de løse ender, man har fået til at nå sammen. Det er en del af belønningen, vi er kommet til nu. Hørte I, hvor den spændt? Prøv at høre lyden igen. Skal vi prøve en gang til?